Dragør Boldklub byder velkommen til alle til vores reception her i dag. Og jeg vil godt have lov at rette en særlig velkomst til vores æresmedlemmer Egon Nielsen, Erik Leje og Ejner Christensen. Vi har glædet os meget til dels at vise det færdige resultat frem, samt også under lidt festlige former fejre indvielsen og ibrugtagningen af dette nye pragtfulde klubhus. Vi er både glade og stolte af over for vores medlemmer, sponsorer, klubkollegaer fra KBU, øvrige foreninger i kommunen, lokale- og anlægsfonden, samt politikere og embedsmænd i Dragør Kommune, at kunne præsentere et unikt og utraditionelt klubhusbyggeri. Pladsmæssige problemer og ingen udviklingsmuligheder i klubhuset og banerne på Engvej har i en lang årrække været årsagen til mange drøftelser og forhandlinger med kommunen om klubbens flytning til dette område. Det er ingen hemmelighed, at flere ledere fra klubben i disse år mistede troen på, at dette nogensinde ville lykkes, da forhandlingerne hele tiden løb ud i sandet uden resultat, ligesom klubbens medlemmers utålmodighed voksede stødt. Selv er en del af banearealet på Engvej til boligbyggeri satte imidlertid på ny skub i forhandlingerne med kommunen og resulterede i en aftale om nyanlagte fodboldbaner her ved Holdenerhallen samt et kommunalt bygget nyt klubhus. Denne aftale blev dog annulleret af et nyt politisk flertal efter sidste kommunevalg, da den nye kommunalbestyrelse ikke så sig i stand til at løfte opgaven økonomisk. Humøret faldt til nulpunktet. Frustrationerne var store. Spørgsmålet var, hvad gjorde man nu? Allerede i begyndelsen af 40'erne opførte Dragør Boldklub klubhuset på Engvej, som vi nu har forladt. Og igen i midten af 70'erne opførte vi tennisklubhuset på Engvej, hvor Dragør Tennis stadigvæk har domicil. Ingen havde forestillet sig, at Dragør Boldklub igen skulle påtage sig rollen som bygherre, men det er imidlertid sket, om end nødtvunget. Og man kan vel dermed sige, at vi har levet op til tidens trend, hvad angår udlicitering og privatisering. Vi tog springet af hensyn til vores klubs fremtidige eksistens og vores medlemmers trivsel. Klubben ville være ødelagt ved en afventen af en kommunal løsning på klubbens nødvendige udflytning. Vi håber dog ikke, at vores initiativ har skabt præcedens, så vi indirekte har spændt ben for fremtidig kommunal udbygning af idrætsfaciliteter til andre idrætsgrene i kommunen. Ulempen ved at påtage sig det, vi og idrætsorganisationerne opfatter som værende en kommunal opgave, er selvfølgelig en yderligere økonomisk byrde for klubben i en lang årrække. Fordelen har til gengæld været større indflydelse på dette flotte og spændende klubhus, som vores eget medlem, arkitekt Lars Remfeldt, har skabt. Set gennem idrættens konkurrencebriller forekommer det alligevel forkert, når eksempelvis nabokommunen stiller tilsvarende faciliteter til rådighed for vores klubkollegaer i Tårnby. Vi er nu på forhånd tvunget til at bruge mange kræfter på indtægtsgivende aktiviteter, der intet har med idræt og fodbold at gøre. Lars Remfeldt kan Dragør Boldklub ikke takke nok for den ildhu og entusiasme, han har lagt i byggeriet. Det er derfor glædeligt, at han har fået det store skulderklap fra Lokale- og Anlægsfonden, at vores nye klubhus, som et af 6 projekter ud af cirka 1.500, som fonden har ydet tilskud i 99, er udtaget til særlig omtale i fondens årsberetning. Tillykke, Lars, og tak for din store hjælp. Lokale- og Anlægsfonden er billedligt talt fundamentet i hele vores klubhusbyggeri. Uden fondens tilsagn om både tilskud og lån, ville det ikke have været muligt at gennemføre vores forehavende. Derfor tak til Jørgen Christoffersen for Anlægsfondens vurdering og tilkendegivelse af, at Lars Remfeldts projekt var godt og kvalitetsmæssigt befandt sig
inden for fondens kvalitetsnormer. Tak for samarbejdet, og endnu en gang undskyld for de opståede misforståelser omkring byggeriets igangsætning. Vor konsulent og rådgiver, Vito Rasmussen fra DIF, Danmarks Idrætsforbund, har fra starten været katalysatoren, den positive igangsætter, der skabte inspirationen til, at vi turde påtage os byggeopgaven. Tidligt erfarede vi hans store ekspertise inden for det skatte- og momsmæssige område. Men vi blev også visket i øret, at han var utrolig god til at række en hånd, når tingene gik i hårdknude. I sandhedens navn har han bekræftet disse signaler til overflod. Din hjælp har været uvurderlig. Tak for det, Willy. Når jeg tidligere nævnte, at Dragør Kommune ikke skønnede økonomisk at kunne magte en byggeopgave, der efter vores opfattelse burde være kommunal, skal jeg retfærdigt siges, at der under de givne omstændigheder i hele projekterings- og byggefasen er udvist både velvilje og imødekommenhed fra kommunalbestyrelsen samt involverede embedsmænd. Lad mig dog i dag, så indtrængende det lader sig gøre, sige til borgmesteren og øvrige tilstedeværende kommunalbestyrelsesmedlemmer: når Dragør Boldklub har påtaget sig denne opgave, så hjælp os med ikke at gøre betingelserne for snærende og restriktive. Til syvende og sidst er vi fortsat afhængige af de kommunale tilskud og anden hjælp for at vores sejlads kan lykkes. Forleden fortalte jeg på boldklubbens generalforsamling, at det har kostet mange ressourcer at nå hertil, hvor vi befinder os i dag. Jeg sagde også, at mit temperament flere gange har været på kogepunktet, samt at jeg flere gange har været på nippet til at kaste håndklædet i ringen og løbe skrigende bort. Jeg er i dag overbevist om, at årsagen til det lykkedes at holde ud, skyldes det fortræffelige samarbejde, der har været med min kollega i udflytningsudvalget, Dorte Brink. Dorte har udført et utroligt stort stykke arbejde og har med sin kvindelige snilde været i stand til at gyde olie på de oprørte vande. Dragør Boldklub siger tak til alle entreprenørerne samt involverede håndværkere for et særdeles veludført arbejde. Også en tak skal lyde til vores lokale Amagerbank for det tildelte byggelån, der indtil dags dato har været grundpillen for byggeriets færdiggørelse. En personlig tak kunne være rettet til mange flere, men slutlig vil jeg tillade mig at udtrykke Dragør Boldklubs taknemmelighed til alle for jeres fremmøde, samt forskelligartede indsats for, at Dragør Boldklub i dag er flyttet ind i nye, spændende og inspirerende omgivelser. Forhåbentlig til en ny ære og epoke i vores klubs historie, men også til gavn for fodboldspillets fortsatte trivsel og videreudvikling i Dragør. Med disse ord erklærer jeg hermed Dragør Boldklubs nye klubhus og officielt indviet. Vi håber, I vil nyde traktementet, som set jer om i huset. Og så lige en praktisk bemærkning. Er der nogen, der ønsker at ytre sig her efterfølgende, så bedes man lige henvende sig til vores sekretær, Dorte Brink, så hun kan korrigere rækkefølgen. Men velkommen og velkommen.
at komme her i dag. Lige fra for lang tid siden, da Lars Randfeldt, arkitekten, sammen med Karsten og Dorte, og jeg tror også, du kender Alex Folk, var med den dag, og jeg tror også, Lars var med den dag. Ja, Lars Randfeldt var der i hvert fald, men jeg tror også Danmarks Idrætsforbund. Ville var med den dag også. Og Lars præsenterede dels tegninger, men også model. Der har jeg glædet mig utroligt til, at dette hus kunne stå færdigt. Det lykkedes så også at få det på skinner, og jeg takker alle jer, som jeg lige også har nævnt, for at I har været med til, at det kunne lykkes. Så har jeg hver dag kommet på Rådhuset, og cirka en gang om ugen har jeg kørt herhen op for at se, hvordan gik det nu med byggeriet. Og jeg må indrømme, for jeg sådan for en god måned tid siden kunne se, at nu var jeg altså flyttet ind, så har jeg faktisk været lige ved at gå herind. Og der var også en aften sent for godt en måned siden, jeg tror klokken var 10 om aftenen, hvor jeg kom ud fra et møde omkring Plan 2000 over i Hollænderhallen. Og så så jeg, at der var lys herovre, og så gik jeg herover imod. Men der var sådan et godt stykke herfra, så kunne jeg jo se, at huset var allerede taget i brug. For der løb en flok unge fodboldherrer. Og det var så helt tydeligt, kunne jeg se selv på lang afstand, at de altså var trådt direkte ud af badet. Så jeg drejede diskret om på min hæl og gik hen og tog min bil og kørte hjem. Og lige siden da er det, jeg venter til jeg bliver inviteret. Så tak for invitationen. Når jeg nu har ordet her i dag, så vil jeg også godt benytte lejligheden til at takke Dragør Boldklub og dens bestyrelse og alle de frivillige for det kæmpe stykke arbejde, I laver for vores unge mennesker her i Dragør. Det er et stort og vigtigt arbejde, som vi alle sammen sætter kolossalt pris på. Og når det så netop har fået så flotte rammer her, så er jeg sikker på, også med det lille kig, jeg fik på lang afstand til anden dag, at jeg tror faktisk allerede, klublivet er godt i gang. For sådan en gammel en som jeg, giver det trods alt et lille stik i hjertet. Vi er jo nogen, der har fulgt lige fra Gunnar Weber og Carlsen-brødrenes tid, har vi stået og kigget fodbold nede på Engvej. Vi kommer til det et lille stykke tid endnu. Men så flytter vi herop, og jeg må sige, jeg snakkede også lige med Flemming før, at der er nogen, der glæder sig til at sidde deroppe eller derude og se fodbold, så er det mig. Det bliver dyrt at komme til at sidde deroppe. Ja, men ved du hvad? Det er jeg ikke et sekund i tvivl om, Karsten. Og til dig, Karsten, vil jeg også sige, at du kæmper for dit. Jeg har jo kendt dig i mange år, og vi har også indgået nogle budgetforlig over i kommunalbestyrelsen. Og der skal kamp til med dig en gang imellem, og det er fair enough. Men jeg vil også sige til dig, lad os nu ikke grave grøfter, Karsten. Og apropos grøfter, så snakkede vi om sådan en, da jeg var til rejsegildet. Fordi I var nervøse for, hvem der kunne køre ind over, og så videre, og så videre. Men vi har stukket lidt følere ud, og vi kunne forstå, at grøft var ikke det, I havde allermest lyst til at få. I manglede deres største ønske var nogle hej. Så vi har tryllet lidt over på den anden side, og jeg kunne ikke rigtig have dem med i lommen. Vi har et par billeder med til jer. Et af en lokal kunstner, Flemming Brylle, og et Dragør-billede af Per Arnoldi. Jeg tænkte, at I måske havde brug for lidt til væggene. Hegnet kan jeg jo ikke rigtig pakke ind og have med i lommen, men det er hermed sagt. Dragør Kommunes gave på dagen er det hegn, I ønsker jer. Og så synes jeg, at vi skal råbe et rigtigt Dragør-hurra for Dragør Boldklub og dens fremtid, som jeg er sikker på bliver ganske fortræffelig. I skal op og stå, og fordi der ikke er for Dragør, skal jeg sige, at jeg siger 4 sætninger, og efter hver sætning råber vi et hurra. Dragør Boldklub, den længe leve! Hurra! Den må, den skal leve! Hurra! Den leve længere og leve godt! Hurra! Og i fryd, og i glæde, og i velstand svæve! Hurra! Har fået kærlighed. Men det har jeg altid også, så det er Jeg ved ikke, om jeg behøves en mikrofon, det er så sjældent, men lad det nu være. På en måde gør det mig glad, at vi har fået et nyt klubhus. Men som en af de gamle gubber, jeg hører med efterhånden til den klasse, er det med sorg og bedrøv, at jeg gik fra det gamle klubhus. Fordi
vi har så mange minder dernede, og det skal man lige sluge i det. Men lad det nu være, for jeg er ualmindelig glad for det her smukke bygning. Og jeg skal ikke gøre det langt, men prøv at gøre det så kort som vel muligt. Og så vil jeg gerne have lov at sige til huset: kære klubhus, Gubberne Dragør Boldklub vil gerne sige tak for alle de år fra 1928 i vores gamle klubhus, og håber, at vi må få vores nye klubhus i samme ånd. Derfor denne lille gave, som vil tælle timerne frem til kammeratskab og sportslig fremtid, med ærbødighed og sportslig fremtid, Gubberne. Og det her, det er et ur, og jeg har talt med vores 2 dejlige håndværkere, i hvert fald den ene, og hvis Carsten lige vil pakke det ud og vise gubberne, der er en del gubber her, og forsamlingen, hvad det er, vi har købt. Og det, vi har købt, det skal sidde hen. Men det var det, jeg sagde. Jeg har talt med håndværkerne, og det er i orden. Og det skulle gerne være oppe på søndag, når vi har gub i dag. Vær venlig at pakke det nu, hvis du kan nok have ikke til at hjælpe dig. Det kan jeg nok klare. Det er meget flot, Flemming. Det var derfor, jeg skrev, at den tæller timerne. Tak for ordet. Jeg vil skrue tiden lidt tilbage til juni måned 1999, hvor jeg skrev et brev til Dragør Boldklub, hvor i der blandt andet stod, at der meddeles etableringstilskud 1 million kroner og et lån på 4,5 millioner kroner til projektet under forudsætning af, at det gennemføres i sin helhed, som det var beskrevet i ansøgningen, at der meddeles transport til fordel for fonden. Det er sådan noget kedeligt noget, og noget af det, vi ikke er færdige med endnu, men det regner jeg også med, vi nok skal få løst, og at der kan tinglyses første prioritetspant i ejendommen til sikkerhed for fondens lån. Her kunne historien så slutte, og det er der, vi står i dag. Men jeg synes også, det er værd at bemærke, at bag den forholdsvis korte beslutning, jeg her har læst op, der ligger altså gemt mange års stædig kamp og dygtigt arbejde fra Dragør Boldklubs side. Historien går længere tilbage, end jeg kender den, men det er rigtigt, som borgmesteren var inde på. Jeg tror, det er 3,5 år siden. Vi mødtes første gang og tog hul på debatten, og så har processen kørt, og så har den været afbrudt og været genoptaget, og Boldklubben har mistet modet indimellem og har ikke troet på det, og til sidst lykkedes det, og det er jeg også glad for. Fondens støtte var begrundet dels i nogle aktivitetsmæssige ting og dels nogle tekniske ting. På det aktivitetsmæssige område, der vil jeg sige om klubben og projektet, at Boldklubben er en meget aktiv forening. Den har et stort ungdomsarbejde. Udover de egentlige sportslige aktiviteter, så gøres der også i klubben meget for at skabe noget socialt arbejde og noget samværsmæssigt arbejde, sådan så børn og unge, som vi også har hørt borgmesteren fortælle om, kan more sig, kan have det skægt, kan spille bordtennis, kan spille bob, kan have nogle rare aktiviteter herhenne. Og der er jo altså også lagt op til i formiddags- og eftermiddagstimerne, at ældre borgere i Dragør kan komme hen og bruge faciliteten til ældre- og senioraktiviteter. Så det vil blive det, vi i fondens forstand forstår ved et multianvendeligt klublokale. Arkitektonisk set har vi skrevet, men det behøver jeg jo egentlig ikke at sige. Det kan alle forvisse sig om ved at kigge rundt, at klubhuset vil overfor Hollænderhallen markere sig smukt og selvstændigt, og det meget markante kileformede centralrum, det er det, vi sidder i. Det er utraditionelt, har et utraditionelt formsprog. Rummet i sig selv indeholder nogle rummæssige oplevelser, og det vil kunne danne et utraditionelt samlingssted for de aktiviteter,
jeg før nævnte. En del af de ting, jeg ville ind på, har Carsten Westring nævnt i sin tale, så jeg skal gøre det kort. Men som Carsten var inde på, er det rigtigt, at vi har vurderet, at projektet var så godt iblandt de i 99 støttede projekter, at vores informationsmedarbejder, Lotte Molsing, som også er med til stede, hun valgte det ud og laver en god historie i årsberetningen. Så den vil vi sende herud i et par eksemplarer, så I også der kan læse, hvad vi har følt om projektet. Carsten, hvor er du henne? Du står der. Du stak mig en undskyldning, og den vil jeg selvfølgelig tage imod, det er klart. Og det er passé, men jeg synes alligevel på en festdag som i dag, jeg vil bemærke, jeg skal ikke gå dybt ned i historien, og hvis nogen vil have en forklaring, så må de spørge Carsten og ikke jeg. Men jeg vil da sige i hvert fald, at det udmærkede fotoalbum, der ligger herhen, og billedgalleri heroppe, er jeg glad for, at der ikke på alle billederne er dato og klokkeslæt nede i hjørnerne, for så kunne vi måske have løbet ind i nogle problemer her i dag. Jeg vil også sige til jer som sådan et godt venskabeligt råd, det er sørme ikke smart at invitere interessenter til et arrangement 2 dage før. Jeg ved godt, at I har haft temmelig travlt med mange ting, klargøring, flytning, oprydning osv. osv. Men tag af hensyn til fremtiden og vær lidt tidligere ude. Pleje jeres interessenter. Det kan være sponsorer, det kan være kommunen, det kan også være, at fonden kommer igen, men det er også en masse her til stedeværende udmærkede medlemmer, borgere i Dragør og jeres medlemmer. Tag at være lidt tidligere ude med det. Vi mangler et par småting i det her ellers færdigbygget projekt. Vi mangler noget omkring noget restfinansiering, noget låntagning, der skal gøres på plads, bringes på plads. Og der håber jeg, at I vil være aktive medspillere. I har haft travlt, så I har ikke rigtig haft tid til at reagere. Men fonden har skrevet til jer og stillet nogle forslag til lånefinansiering. Det skal vi have på plads, og inden jeg går, skal vi lige have aftalt et møde meget snart, så vi kan få det på plads. Jeg tror på en god fremtid for Dragør Boldklub. Det er vigtigt, at I driver klubben professionelt, som I også har gjort hidtil. Og så skal I nok blive en aktiv medspiller i fremtidens fritidsudbud af aktiviteter her i Dragør. Nu har jeg fortalt en hel masse om kvalitetskrav og aktiviteter og teknik og arkitektur. Der er måske nogen, der kører lyst til at vide ganske kort om fonden, fordi det er underligt, at sådan en fremmed organisation kommer og stiller krav til, hvordan man skal bygge klubhuse i Dragør. Det er faktisk en del af fondens vedtægtsbestemte formål, at vi skal fremme kvalitet i byggeri. Vi skal sikre rammer og faciliteter for en god spændende aktivitet. Som jeg nævnte før, så er det til stede her. Vi kan støtte med kontanter, vi kan støtte med lån, og vi kan stille garantier på lån. Vi har eksisteret i 5 år, og trives i bedste velgående. Kulturministeren, der fører tilsyn med fondens virksomhed, benytter enhver given lejlighed til at rose fonden for vores arbejde. Efter 5 år, hvor vi har ventet på ansøgninger, gode spændende ansøgninger, som den i dag, eller som det projekt, vi nu fejrer åbningen, indvielsen af i dag, så har vi også taget et skridt videre og er begyndt selv at tage nogle initiativer. Fonden udskrev i 1999 en arkitektkonkurrence, hvor vi skulle prøve at finde ud af nogle modeller for fremtidens idræts- og kulturbyggeri. Der har vi valgt nogle kommuner ud. Vi har afholdt en arkitektkonkurrence på europæisk plan, hvor vi nu er i gang med at projektere 3 meget spændende forsamlingshuse i Hadsten vest for Aarhus, i Næstved og i Frederiksberg, hvor det er den gamle kedelcentral, opført i sin tid i 1902, bygget af arkitekten Nyrup, som også var arkitekten bag Københavns Rådhus og Hovedbanegården. Det gamle hus skal nu ombygges til et idrætsbyggeri, og det ser vi frem til. Det bliver spændende. Fondens nyeste tiltag, og det tager jeg med, fordi der også er nogen, der har kommenteret det over for mig i dag. Vi har indbudt alle landets kommuner til en konkurrence om fremtidens foreningshus. Det kunne jo have været det her. Hvis ikke I havde været så initiativrige og tidligt ude, så er det her et godt eksempel på noget, der kunne være fremtidens foreningshus. Men uden at jeg skal komme med gode idéer på Dragør Kommunes og foreningslivs vegne, så vil jeg sige et
foreningshus, der kunne danne rammen om en masse af de små foreninger, placeret et andet godt centralt sted, kunne være en ansøgning værdig. Så det vil jeg opfordre jer til at tage fat på og gå videre med. Nu lider I af den ulempe, at formanden blev inviteret for sent. Havde hun været her, så har hun for vanen at stå og dele bevillinger ud til højre og venstre. Som almindelig embedsmand kan jeg desværre ikke det. Men jeg vil sige på fondens vegne, at kommer der en ansøgning, så vil vi også tage godt imod dem og lave en grundig og seriøs sagsbehandling for at fremme projektet. Det kan være i konkurrencen, ellers kan det være i den almindelige runde, at vi tager fat i ansøgningen. Af forskellige årsager, som jeg heller ikke vil komme nærmere ind på i dag, så tror jeg måske efter 3 spændende projekter i Dragør, hvor jeg har været involveret i Rideklubben, hvor jeg har været involveret i Dragør Museum, som ikke er helt færdigt endnu, og så i dag det her spændende byggeri, så tror jeg måske, at fonden næste gang vil vælge en anden sagsbehandler til at tage sig af Dragør. Det må vi lade stå hen. Men jeg vil sige tak for godt samarbejde til Boldklubben, til Dragør Kommune. Godt samarbejde har vi haft undervejs, og jeg er sikker på, at de småting, der mangler finansieringsmæssigt, det vil vi få løst her i den nærmeste fremtid. Og til allersidst vil jeg ønske Boldklubben, Dragør Kommune og alle borgere i Dragør og omegn rigtig hjerteligt tillykke med jeres nye klubhus. God vind fremover, og tillykke. Tak skal du have. Ja. Den er fra gymnastik, og det er jo Ja, vi ved det. Fordi så kan du også få både markedsføring og det havde ikke nogen repræsentation i Skandinavien. Borgmesteren, som har været meget velvillig og forstående, og så har haft nogle møder med bestyrelsen, eller repræsentanter for Dragør Boldklubs bestyrelse, og jeg synes, at I medlemmer, måske ikke allerede ved det i forvejen, hvad vi skal tænke over, og give en skulderklap en dag, når I altså har lejlighed til det, fordi de har virkelig knoklet, udtryk prøvet ud af bukserne på det op at stå, og man bruger mange timer og haft mange bekymringer. Og der har også været nogle gange, hvor de gik lidt sukkerkolde, men hvor så, at blandt andet jeg måske prøver at træde til og hjælpe lidt. Men jeg synes, det har været et sjovt ting at være med til, og jeg synes, man har fået et rigtig flot hus. Det var så den ene ting, det der med tillykke. Og den anden ting er jo så, i det øjeblik, at man så skal ud til sådan noget, hvad tager man med som gave? Flaske rødvin, eller en vase til en tulipan, eller pokker finder man på. Og da det nu er en fodboldklub, synes jeg, at det kunne være passende, at gaven skulle være det her, jeg har fået lov fra DIF, som er 20 nye select-fodbolde. Og dem, der er senior- eller ungdomsspillere, kan se, at de er lidt små, og det er helt bevidst, at det er størrelse 4. Og grunden til, at jeg har taget ungdomsfodbolden med, det var fordi, til trods for borgmesterens opbakning med hensyn til at have kigget dengang Gunnar Weber, han scorede mål og spillede på førsteholdet, så kan man sige, at uden at signere måske det nuværende førstehold, så er det gået lidt ned ad bakke, siden dengang Gunnar Weber han var på førsteholdet. Og det kan måske være, at det er borgmesterens manglende interesse for fodboldspillet. Nu er det åbenbart mere, end det nu er badet, at borgmesteren har en vis interesse for førsteholdet. Og det skulle man jo ikke nogen mål af, og bare løbe rundt heroppe i bar mos. Men bortset fra det, så kan jeg så sige, at uanset om førsteholdet så røg lidt ned i forhold til dengang Gunnar var på førsteholdet, så jeg vil sige, at det er ungdomsafdelingen, der er fødekæde til det, der måske engang igen skal blive til et rigtig godt førstehold i Dragør Boldklub. Og det kan da godt være, at borgmesteren ikke har helt så store ambitioner som en borgmester, der bor lidt nord for København, som siger, at hans hold det skal i Superligaen. Men mindre kan vel også gøre det. Så hvis I nu starter med at give jeres unger herude, ungdomsholdene, nogle nye bolde at spille med, så kan det jo være hen ad vejen af Dragør Boldklub. Han har sagt, vinder pilen, og så på et eller andet tidspunkt, så havner I der, hvor det er passende for en boldklub af den her størrelse. Så rigtig mange gange tillykke. Det har været sjovt at være med til, og jeg håber, at det her klubhus vil være med til at skabe rigtig godt både socialt liv og gode sportslige resultater i Dragør Boldklub. Tillykke. Så de starter i babystørrelsen, og så fortsætter de bare.
meget.